Yes, jamen jeg har lavet den her synopsis, og jeg har en problemstilling, der lyder: hvilken betydning kan et krav om højere karakterer til gymnasiet få for rekrutteringen til ungdomsuddannelserne? Jeg har lavet nogle spørgsmål. Hvorfor vil man hæve adgangskravet til gymnasierne? Hvordan vil det mærkes at hæve adgangskravet, og hvad skal der til for at løse opgaven om de her mange ufaglærte? Hvis vi starter ved begyndelsen, så kan man sige, hvorfor vil man hæve adgangskravet til gymnasierne, mandværende regeringen? De synes simpelthen, at der er flere, der skal styres ind på erhvervsuddannelser, og det skal gerne være omkring 30% af alle unge fremover. De mener simpelthen, at der er for mange gymnasier, som der ikke gennemfører selve uddannelsen, eller er fagligt stærke nok, når de kommer ud i den anden ende. Og det mener Lene Espersen så, at der skal gøres noget ved. Og det er jo så også i så fald i elevernes interesse, da de så vil uddanne sig efter behov og evne. Og det er jo så netop det, at Lene Espersen vil sige, at de her 15 gymnasier, der så skal lukkes, det er lige meget, fordi at det er samfundsinteresser, der kommer først. Og at det jo også er i elevernes interesse at få en uddannelse, der ligesom matcher deres faglige niveau, så at sige. Hvordan vil det kunne mærkes, at man så hæver adgangskravet? Jamen, der er jo de her 15 gymnasier, som vil være lukningstruede, og højst sandsynligt bliver nedlagt. Og det er især på Lolland-Falster og i Vestegnen, at man bliver hårdt ramt. Og det er områder, der i forvejen er præget af en stor social ulighed, som så bare vil blive endnu større. Fordi der netop er rigtig, rigtig mange elever i de områder, som kommer fra svagt uddannet hjem, tror jeg var udtrykket. Og generelt er der mange i gymnasier, som der ikke kommer fra særligt fagligt stærke baggrunde. Det kan man netop også se, at hvis adgangskravet bliver hævet til 7, så er det 44% af alle de elever, der går på gymnasiale uddannelser i dag, som simpelthen ikke vil kunne få adgang. Og det er jo en markant reducering, kan man sige. Så er der Signe G. Adsersen her. Hun siger også, at hun rigtig føler sig hjemme i akademiske miljøer, og hun nok burde være blevet, hvor hun var i arbejderklassen. Men hun er også blevet fortalt for barnet, at hun kunne blive lige, hvor hun ville. Og det er jo også i og for sig sandt, som Giddens også ville sige, at så er Signe reflekterende, og hun udnytter den sociale mobilitet, som der er i samfundet, til at hun kan blive jurist. Men Bourdieu erkender jo på samme måde som Signe, at hun mangler nogle ressourcer til at begå sig i de her miljøer, som hun begår sig i. Og det er jo både kulturelle ressourcer og sociale ressourcer. Og på den måde, der er Signe måske blevet lovet lidt mere, end samfundet ville kunne efterleve. Og en bedre ansporing uddannelsesmæssigt kunne måske have været hensigtsmæssig. Der kunne selvfølgelig også være tale om, at skolen ikke helt var indrettet til, at folk som hende skulle lære at lære, men det kommer jeg til. Så er der hele snakken om, hvad der skal til for at løse opgaven om de mange ufaglærte, hvor jeg har samlet nogle tanker her. Altså Christine Antorini, hun mener jo, at regeringen forsøger at bekæmpe problemet med de her reformer, og at det så skal styre flere unge ind på ungdomsuddannelser. Men det er jo også en hvad kan man sige, en ret endimensionel løsning, at udelukkende skulle ligge hos uddannelsesinstitutionerne, og at det var den eneste front, man så at sige kunne bekæmpe det her problem på. Som Noemi Katznelson også påpeger her, at der har været en politisk mål, eller det har været en politisk målsætning at bekæmpe det her problem siden 1993, men det er ikke rigtig sket endnu. Og fordi det er ikke kun et uddannelsesmæssigt problem, det er også rent socialt, at de her unge, de simpelthen ikke, de er ikke egnet til at fungere i institutionen uddannelse, som det er i Danmark, for det er en meget speciel arena i den forstand, social arena jo, hvor der er en hel masse forventning omkring habitus, at man selvfølgelig også skal vide, hvordan man begår sig, og hvordan man studerer osv. osv. Og der er simpelthen ret mange unge, mener hun, som simpelthen ikke kan klare ordinær uddannelse. Og der bør vi som samfund blive bedre til at kunne finde på andre løsninger til de her unge mennesker. Signe G. Adsersen
fra før. Hun påstår også, eller påstår, undskyld, hun siger også, at undervisere skal opfordre til mere kritisk tænkning og mindre udenadslære, at netop så at skolen er indrettet til, at man skal være god til skole. Man skal ikke nødvendigvis være god til at lære. Og det kan for mange hurtigt blive papegøjelæring, og at man lærer nogle nøgleord, og man lærer at gentage, hvad læreren siger på det rigtige tidspunkt, og så er det sådan set fint nok. Men jeg har i hvert fald personligt oplevet, at der er lærere, der kan have problemer med, at man stiller spørgsmålstegn ved visse ting. Og ikke nødvendigvis for at være provokerende, men bare for rent faktisk at tænke kritisk. Og det skal der være bedre plads til i skolen. Der skal så også stilles højere krav i folkeskolen allerede, for simpelthen at vise tillid til børnenes evner, synes hun. Det kan gå begge veje, vil jeg mene. Altså, det kan også overbelaste lige så velment, som det kan være. Men jeg kan godt forstå, hvad hun mener med det, at man gør ikke nogen tjenester ved at gøre det nemt nok. Det skal jo også gerne være lige uden for rækkevidde i forhold til også Leo Vygotskis nærmeste udviklingszoner osv., at man skal placere det lige uden for rækkevidde, sådan, så man lige skal strække sig lidt, men er også vist en tillid til, at det selvfølgelig godt kan. Og det er blandt andet de her forhold, der gør, at mønsterbrydere som Signe Gadelsen har haft det svært, fordi at hun jo ikke har lært at studere på samme måde som børn fra akademikerfamilier har. Det har ikke faldet hende naturligt i hendes miljø, og det hører vi også med Steffen Jacobsen, at han måtte kæmpe hver dag og stadig gøre, fordi han ligesom skal føle en eller anden form for, at han skal gøre sig berettiget inden for det miljø, fordi han simpelthen ikke er vokset op i det. Altså det der har jeg opstillet min konklusion, hvor jeg siger, at med en hævning af adgangskravet til gymnasiale uddannelser, vil man sandsynligvis opleve en markant reducering af gymnasiale studenter. Næsten halvdelen af alle, der i dag tager en gymnasial uddannelse, vil fremover skulle blive noget andet. Samtidig vil man øge den sociale ulighed, der eksisterer i de mindre centrale dele af Danmark, f.eks. Vestegnen, hvor mange kommer fra svagt uddannede hjem. Og her vil det ikke længere være muligt at bryde med den sociale arv, da de ikke er fagligt stærke nok hjemmefra til at kunne få chancen for at bedre sig. Nogle vil bestemt være bedst tjent med at lære et håndværksfag, men det er skamligt at straffe folk, der besidder evnerne, men ikke ressourcerne, ved ikke at lade dem uddanne sig. Dette vil skabe en segmentering af samfundet, at gymnasiet ikke længere er almen uddannelse, men er forbeholdt det privilegerede samfund. Så må jeg sige over and out herfra, og håber det kunne bruges. Hej hej.